Hej YouTube. Ja. Det her, det er... Ja, undskyld. Det her, det er den nye YouTube. Episode 2 af vores Minecraft Let's Play. Bare lige haft mine på en lille bit smule. Lidt kold og sådan. Ikke rigtig noget spændende, men ja. Jeg tænkte, at vi måske snart skulle til at bygge et hus. Så lige fik mine lidt mere, så jeg tænker bare, at det her, det bliver... Ja, ny YouTube episode 2 af vores Minecraft Let's Play mine. Så lad os komme i gang. Det kommer kun til at være 10 minutter. Så. Men ja. Vi skal i gang med at have noget jern og sådan lidt. Jeg kan ikke finde dem. Jeg vil gerne finde en grotte. Det er der, hvor man finder mest jern og sådan noget. Og vi vil helt vildt gerne finde så meget. Og det tror jeg kommer til at snakke lidt mere af det eller andet. Det er nu, hvor jeg bare skal sidde sådan her. Men ja. Jeg har ikke fået nogen likes eller noget. Som jeg blev lidt ked af, men altså. Få like lige fra starten, vel? Men altså. Jeg tror bare, jeg skal op til at være YouTuber. Og spille Minecraft. Jeg kan ikke få sagt i stykker. Går vi lige op og laver. Nej, det ved du ikke engang. Lige sådan der. Gå lige sådan her. Sådan der. Så har vi en ny. Vi kan lige til mig. Sådan der. Ja. Jeg skal godt tænke på noget mad. Ja, vi spiller på easy. Det bliver nok også sikkert let's play, når jeg lige finder ud af mit ticket. Så det crasher out of memory og alt sådan noget. Det er lidt noget lort, når det gør det. Men ja. Men efter det, så kommer der måske en let's play. Det lægger når jeg spiller det, så det er ikke sikkert. Og jeg skal finde køer. Ham her. Ja. Græskermanden, han kan godt lide at spise komad. Især den er stegt. Jeg kan også godt lide at spare på gulvet. Jeg skal stege 8. Jeg skal have 8. Godbøger. Jeg kan til at stege det. Det kan godt være, at han spiser noget rå. Det ved vi ikke. Men ja. Ja, det er en skin. Og så bagpå. Foran. Ny skin, så... Ja, og jeg er ikke helt sikker på... Det kan godt være, at jeg uploader en YouTube-video, fordi jeg har lavet den. Jeg skal bare lige sætte den kommer til at tage helt vildt lang tid at uploade den, altså. Ja, så hvis I gerne vil se en multiplayer video, så ja, så må I bare, ja, så må I vel bare skrive i kommentarerne, om I gerne vil se en, eller om det er lige meget, om vi holder os til singleplayer. Det kan godt lige spise lidt, fordi jeg er vigtig af sult. Og så skal jeg nok lige sprinte. Ja.
dø. Kæmpen forlanger, at du dør, græskamanden. Så var en snemand. Så var den hovedløse snemand. Jeg kan ikke se mit hoved. Jeg har græsker på hovedet. Sådan der. Ja. Og vi skal smøre uld. Jeg vil meget gerne have uldsmed. Det ser et godt sted ud. Lad mig godt komme min hernede. Der er kul. Det kan vi faktisk godt bruge. Ja. Men skriv også lige noget godt redigeringsprogram. Fordi jeg kan godt lide redigering. Eller jeg vil gerne have et redigeringsprogram. Det kan også få intro på og sådan noget. Ja, og måske kommer der lære, hvad det nu det hedder, tekstpack på igen. Det er ikke sikkert. Men ja. Der var 6 jern. Og kun lige der. Ja, nå. Hey, hvis I gerne vil se, hvis I er dansk, og I gerne vil se dansk YouTube-gør. Se mig, og så Minecraft Ekspedition, det er jo sindssygt gode. Ja, nu skal I lige se mig fejle. Jeg tror, man kan komme til at se mig fejle. Mange gange noget af mine. Fejler, når jeg laver YouTube. Fejler ikke så meget det rigtige, alt normalt Minecraft, som jeg så spiller nu. Men altså, jeg fejler meget, når jeg laver YouTube. Her der er meget jern. Vi har ingen chance for at slå nogen, der til fra. Fordi at, ja. Jeg har lige installeret. Man kan få installeret det igen, fordi at, hvad er det nu, det hedder? Jeg kan ikke huske det. Jo, fordi det hele tiden til out of memory crashed. Så nu sidder jeg altså, man kan downloade det igen. Ja, jeg laver lige sådan en lille billede. Så skal vi smelte lidt jern, og så lige de forløb, når de kravler. Okay. Det kan du se. Monster. Nej, det er ikke godt til. Lige lave noget, du. Jeg skal nok gå videre. Og de der skeletter, men det er altså også bare de værste monstre. De skyder så hurtigt. Lad mig dreje med spejder, skyder et skelet. Følger spejderen der ikke. Men ja, vi skal til at stoppe nu, så vi ses YouTube. Bye bye.